Hej Facebook. Hvis du er på jagt efter en ny bolig, så skal du kigge på Skovkildepark 85. Jeg står ved i dag. Et hus fra 2004 på 141 kvadratmeter er super velindrettet og velholdt. Den har en knivskarp pris på 2.595.000. Det ligger i landsbyen Viring. Der har en skole, der er indkøb, der er busforbindelser, og der er masser af unge børnefamilier herude, både lokale og tilflyttere fra Aarhus. Jeg vil også godt lige vise jer noget af det, som Viring virkelig kan. Det er en fantastisk skole herude. Der er fodboldbaner, der er egen hal, der er daginstitution på den anden side. Det er på mange måder alt det, man søger som børnefamilie, og det er lige god afstand fra Skovkildepark med